Det har været rigtig skægt at komme i gang. Der er jo 2 hold børn af 11, det vil sige 22 børn, ud over alle de skuespillere, der er med. Så der kan man sige, da man ankom første dag, så vrimlede det jo bare rundt med børn, som var på toppen over at skulle være med i det her, og som havde en masse skøn energi. Og så var der også en masse voksne, som jo faktisk også var rigtig glade for at skulle møde til prøve. Og man må sige, at der har været en helt utrolig god stemning lige fra starten. Jamen så vil jeg hedder som sagt Adam, og har skrevet manuskriptet, lavet historien sammen med min gamle bror James, som desværre var nødt til at tage til Sicilien. Så er der nogen skal jo gøre det, de stakler, altså, og han ærger sig da frygteligt over, at han ikke er i Lyngby her til morgen. Jamen altså, det går rigtig godt, og der er en dejlig positiv stemning, og en god karma, og det er jo vigtigt, når man skal lave en forestilling, at den der karma, den der grundindstilling, den er i orden, fordi der kommer en masse ting og en masse ting, der kan være vanskelige at løse og sådan noget. Og der har man brug for, at der er noget god stemning til at komme hen over dem, så vi kan komme frem og holde en rigtig god premiere der midt i november.